I fysikkens verden er vand og luft modpoler. Luft kan komprimeres, vand forbliver i sin masse. Peter Espersen har grundlagt Hydract ud fra netop det grundprincip. Hydract har udviklet en revolutionerende procesventil, som med vandhydraulik skal bidrage markant til den grønne omstilling i procesindustrien og skabe betydelige konkurrencefordele for vores fremtidige kunder. Produktet er klart, og nu skal det udbredes for at gøre en forskel for bryggerier, mejerier og drikkevareproducenter verden over. Hos Carlsberg har vi haft ventiler i drift siden 2016, og vi har netop afsluttet installationen af vores fuldskala inline mixing applikation i Fredericia. Carlsberg Fredericia laver knap 6 millioner hektoliter øl og læskedrik om året. Det svarer til knap 2 milliarder doser. Hvis du skal tage alle fordelene frem, så er det svært at sætte dem i rækkefølge, men selvfølgelig, at ventilen er lukket, når den er lukket. Vi har fuldstændig styr på, hvor den står henne i ventilsædet, så vi kan bruge den som reguleringsventil. Så i princippet, når man kører én ventil, så kører vi faktisk to. Det, det gør for Carlsberg, det er, at vi får en mere effektiv produktion, vi får en hurtigere produktion på vores ting, og vi får en mere energi- og miljømæssig rigtig produktion. Hydract bidrager direkte til den grønne omstilling. Ved at anvende vandhydraulik kan bryggeriet spare 90% af den strøm, der normalt bruges til at lave trykluft til almindelige ventiler. Det betyder, at med hydratteknologi kan bryggeriet reducere den samlede CO2-udledning med op til 5%. Men hvordan kan en lille procesventil gøre en stor forskel for et helt bryggeri? Ved at erstatte luft med vandhydraulik bliver ventilen både bedre, mere smart og langt mere bæredygtig. Hydracts ventil kan kontrollere væskestrømme med en meget høj præcision og pålidelighed. Det betyder for eksempel, at man på bryggerier kan bruge ventilen til at blande væsker direkte til tappelinjen. For virksomheder som Carlsberg betyder det, at færdigt øl kan produceres på timer i stedet for uger. Det gør en kæmpe forskel i kroner og øre, når der skal brygges 2 milliarder doser om året. Samtidig reduceres energiforbruget kraftigt. Det er helt afgørende for, at vi kan være konkurrencedygtige. Og det er et krav, at vi er foran, fordi vi skal være lige nummeret bedre end vores konkurrenter. Det åbner så mange muligheder og skaber så god økonomi at gøre det. Jeg tror ikke, at vi kommer til at gøre andet her i hvert fald. Det er jo klart, ikke kun i Fredericia er interessant, men for Carlsberg generelt, ja, det er det jo noget, der kan dribles videre ud i verden.